Men i Vesten har man altså valgt at tage akupunkturen som nærmest værende eneste. Det er så ved at brede sig med nogle flere teknikker, som vi kan se her, heldigvis, så vi kan få en helt favnfuld af behandlingsteknikker inden under traditionel medicin. Så alle de akupunktører, der bliver uddannet fra Akupunkturakademiet, bliver uddannet i flere forskellige teknikker. Det er ikke kun akupunktur, det er også meridianmassage og andre teknikker. Akupunktur. Denne her går langs nogle punkter, som sidder helt inde langs ryggraden, tæt på du-meridianen, som går hele vejen ned, som hedder Huachati-punkter, som er, man kan sige, at de går ind og har direkte forbindelse med nervebanen. Og der bliver bevæget chi og blod i lange baner. Den hovedpine, der opstår her, er opstået, ved jeg så ikke, er det en hovedpine, der er en skarp smerte, du har, eller er det en mere sådan en dum smerte, der er i venstre side. Det er et tegn på, at det er en chi-stagnation, at det er chi, der stagnerer, det er ikke blod, der stagnerer. Chi giver en mere dum og diffus smerte, hvor en blodstagnation giver en mere skarp smerte, som for eksempel hvis der er en, der stikker en kniv ind i en skarp smerte. Så det er ikke gået så dybt, så det er blevet til en blodstagnation nu. Det er udelukkende en chi-stagnation, så det er nemmere at behandle. Så man kan sige, at den her behandlingsform er en kombination af både at bruge specifikke punkter, som bliver påvirket, men også samtidig med, at det er en massage af meridianer og punkter. Så nogle af de steder, hvor man spænder op, er jo også omkring akupunkturpunkter og langs meridianbanen, og det er dem, der bliver påvirket. Så stagnationerne bliver opløst. Hovedpinen er væk. Så det var dejligt. Hvordan ser det syn ud nu? Ser du anderledes? Føles rigtig afslappet. Når jeg ser på dig, så ser jeg nu en grund til at spørge det er, at jeg ser lige nu, at der er et mere kontakt i dine øjne. Kinesisk medicin taler man om, at der er sjældent til stede. Det vil sige, at bevidstheden er blevet tydeligere i øjnene. Jeg kan få nemmere øjenkontakt med dig nu, hvor før var det sådan, som om der lå en hele for. Og det ser jeg tydeligt, når jeg kigger på dig. Så derfor spurgte jeg ind til det. Hvad jeg ser er ingenting, hvad patienten Anna oplever noget helt andet. Ja, var det alt?